dag sætter vi fokus på racisme. Hvad er racisme? Hvad betyder det for dagens Danmark? Det er nogle af de spørgsmål, du får svar på i Fokus i dag. Lad os lige slå fast, hvad er racisme? I den danske retskrivningsordbog kan vi læse: racisme er forskelsbehandling af mennesker fra anden etnisk oprindelse ud fra den opfattelse, at den gruppe, man selv tilhører, er bedre end andre. Racisme er, at man har negative holdninger eller gør forskel på folk på grund af deres race, som kun betyder deres biologiske race. De racer, vi snakker om, er de menneskelige racer. Den kaukasiske hvide, den negroide sorte og den mongoloide gule. I dag har racisme en meget bred betydning, hvor det omfatter alle negative udtalelser mod en bestemt kultur, eller religiøs, politisk eller etnisk gruppe. Nogle mener, at udtrykket kun bør bruges, når en race opfatter sig mere overlegent eller underlegen. Men hvordan begyndte racismen egentlig? Racisme har levet lige så længe, som menneskene har. I dag er racismen især udbredt i lande som Sydafrika, men også Europa har problemer. Flygtningecentrene er overbemandet, og den racistiske vold stiger. I stenalderen havde man kampen om ilden. Man angreb de andre menneskelige racer med primitive våben, f.eks. køller. I det 18. århundrede var der nogle historikere, der forsøgte at bevise, at der fandtes en hvid race, som var den sorte race overlegen, på både fysiske og psykiske plan. Ernst Renan 1823-1892 udpegede endog de grupper, som tilhørte den underlegne race: Afrikas sorte, Australiens aboriginer og de amerikanske indianere. Han sagde: forholdet mellem den sorte og den hvide er det samme som forholdet mellem æslet og hesten. Den sorte er et menneske, som er blottet for alt intelligens og skønhed. I USA efter den amerikanske borgerkrig i 1865 var der 6 soldater, som startede en hemmelig organisation, som de kaldte Ku Klux Klan. Deres formål var at skræmme slaverne. De gik hurtigt over gevind, og de begyndte med blandt andet bortførelser og rituelle drab mod de sorte politiske modstandere. De blev hurtigt en magtfuld og verdensorganisation med en årsindtægt på $25 millioner. I dag er klanen ikke lige så magtfuld, men man hører stadig om racistiske sager, som de har været med til. I det 19. århundrede mente nogle videnskabsfolk, at afrikanerne faktisk var dyr, og de prøvede at bevise, at de lignede aber. Nogen havde en teori om, at jo mørkere huden var, jo lavere intelligens havde man. Men racismen fik sit store gennembrud i Europa under 2. verdenskrig, hvor Hitler kom til magten. Hans politik var at udrydde alle jøder, handicappede, sigøjnere og homoseksuelle. Han mente ikke, at de var rigtige mennesker. Og lige siden har racister hædret Hitler overalt i verden. I Sydafrika i 1948 var der apartheid. Det var et system til racefordeling. Under apartheid blev menneskerne inddelt i racegrupper. De største var sorte, hvide og farvede. Det vil sige asiatiske, indere og pakistanere. De blev adskilt med magt ud fra de raceklasser, der var blevet lavet. De fleste af de sorte blev sendt til steder, der blev kaldt hjemlande, som var meningen, at de selv skulle styre. Men de kom til at fungere som reservater. Det var de hvide, som bestemte, hvor man måtte bo, bevæge sig, arbejde, gå i skole og gå i biografen.